Hej og hjertelig velkommen til afsnit nummer 17 i den her Viborg bane, vi har gang i. Vi er kommet til pokalturneringens kvartfinale mod Sønderjyske, som skal spilles nu her, og skal lige rette den der sådan. Og vi prøver vores nye taktik. I sidste kamp der ændrede vi lige taktikken til en 4-3-3, og det så egentlig okay ud. Så uden at prøve taktikken voldsomt, nu har jeg rettet lidt til, det gjorde jeg sidste gang. Og så må vi se, om det hjælper bare en lille smule. Det er ikke sikkert, det giver det helt store boost, men nu prøver vi at ændre en taktik over til at være lidt mere smal, spille igennem midten, og få lidt flere op i angrebet, end vi havde den anden taktik. Vi har nogle gode angriber i truppen. Og jeg tænker også, at det burde give os en klar fordel. Stille op det stærkeste, vi kan. Så skal I lige prøve at se Røyk her. Ja. Røyk her, Alisson og Matheus Bastos, Thomasen, Smith og Sjæl. Og så har vi Alisson, Augusto, Dehn, Boxhold og Knudsen og Jonsson. På bænken, der tager vi Alfie Whiteman. Der vil jeg ikke rigtig lide min mus der. Bunde. Skal vi se. Han der Erik, der han ikke spillet ret meget. Nej, vi tager Peter Pedersen med. Og så tager vi Vilas Dalvin. Vi tager Vestergaard, Kasiakowski. Og ja, hvad skal vi have over forsvar. Ja. Tager Nikolaj lidt med os. Vi har nogle spillere, der skal til at komme lidt. Ham her, Erik her, han er simpelthen til at få noget meget mere kamptræning, før han kan blive klar. Godt. Vi prøver noget taktik. Jeg ved ikke, hvor meget den vi har. Jeg synes, det er lidt en gratis kamp. Det er ikke fordi, at vi skal ud og vinde pokalturnering eller noget. Men det kunne være meget fedt lige at få et godt resultat i pokalen. Og så se, om vi kan slå Sønderjyske. Det ville jo ikke være dårligt. Altså, Sønderjyske, de ligger jo i gruppe A, så i nedrykningskamp, så det er jo ikke fordi, vi skulle være meget dårligere end dem på nogen som helst måde. De passer egentlig nok meget godt til os. Nu prøver vi i hvert fald, og så håber jeg da, at vi får en sejr. Ja, selvfølgelig håber jeg det. Det kunne være fedt at spille os videre i pokalen. Få lidt succes der. Det er nok også det, der kommer til at redde mit job, måske i sidste ende. Det er en god pokalturnering. Hvis vi skulle ske at rykke ned, det gør vi nu nok ikke. Men hvis nu det skulle ske, at vi rykker ned, så er det godt at have pokalturnering som den her backup-plan. Den her backup-turnering, som vi har gjort det rigtig godt i. Det må vi bare sige. Godt. Røyk her med bolden. Emil Sjæl. Knudsen. Mathias Bastos. Prøv at skyde. Knudsen tilbage igen. Sjæl. Med til Boxall. Ja. Det er med frispark op til Thomasen. Jeg skal bare op igennem midten. Sådan der, lige nøjagtigt. Mathias Bastos kommer fri. Ligger den ind over. Og det er det gode ved, der skulle gerne være to derinde, der klar. Smith. Sjæl. Det er godt spil. Så skal der nogle flere midtbandspillere. De skal der være lidt mere offensive. I må gerne komme op og skabe dem. De skaber ikke noget spil her. Det går lidt i stå. Det duer ikke helt andet på den midtbane. Hvad er det, der sker? Prøv lige at lave en fremskud i stedet for. Jeg synes, de står meget tilbage. Sådan der. Knudsen. Røg ikke her. Så offside. Åh nej. Åh ja. Ja. Vi har haft et skud. To skud. Ingen på mål. Jeg ved ikke, om det er godt eller skidt. Ud til Knudsen. Udmærket. Så er det bare langt frem med den her. Det er udmærket. Godt med pres. De lader gerne lige køre rundt i egen rækker. De har ikke meget. De har en angriber fremme. Han skal bare markeres. 100%. Boxhold, Sjæl,
Spil nu fremad, siger han. Mathias Bastos. Er det sådan? Ui. Udmærket. Det talte åbenbart ikke som skud. Nå. Knudsen med et langt indkast. Thomasen. Skal den ind over igen. Knudsen. Og der. Jeg vil godt forlange lidt mere. Jeg synes, det ser okay ud. Spiller fornuftigt. Har masser af boldbesiddelse. Sådan der. Fremad. Thomas. Det er sådan en august. Han laver lige pirouetter der. Røg her. Så er det bare frem med den. Det er godt spillet. Skyd. Skyd da for delen. Oj. Ja. Vi holder dem der på 0. Ja, vi kan sagtens vinde her. Det burde ikke være helt umuligt for os. Buksovne. Måske skal vi sætte lidt mere positivt. Lige skubbe dem lidt mere frem. Nej. Kom nu. Gå nu ud til ham. Der er ikke nogen derude. Nå. En af klumpespillene ind i feltet. Så, Thomasen. Okay. Det bør ikke til mere. Knudsen. Til Asbestos. Smith. Thomasen igen. Røgkær. Thomasen. Cecil. Smith. Bastos, eller sådan, kom så. Det er godt. Knudsen for pokker. Frispark. Ja. Den, Smith. Sjæl, kom nu frem med den. Altså, de skal presse lidt mere. Godt, Knudsen. Kom nu. Ud til ham. Det er godt reddet der, Jonsson. Sådan. Vi stopper den her, fordi... Hvad er det, der sker på den her midtbane? Underlap instruerer. Prøv at underlap. Det er ikke så tit, jeg har prøvet de underlap her. Kunne jo være, det hjælper lidt på det. Lav underlap. Nu begynder midtbanen så stille, og lige så stille at blive trætte. Jeg synes ikke, man til hos Bastos gør det helt vildt. Kasiakowski kom ind. Matt Smith ryger ud, og så skal vi have Peter Pedersen i stedet for, tror jeg. Prøv. For han er en af vores egne. Ja, der står stærk 0-0. I kvartfinalen her. Det skal jo afgøres. Hvis de scorer nu. Sådan. Der er tre mand afsted. Så kom nu der, drenge. Løb da. Det var vist lige den position, jeg gerne ville have dem i, jo. Okay, vi tager en udskiftning her. Forlænget går i gang. Er det sådan, du ved? Sætter Vestergaard ind i stedet for. Måske bitter han med røg her. Det er sgu ikke. Jeg vil gerne have en ordentlig gribe som. Hvad med Kasiakowski her? Røg her som præ...
sådan der. Kom så. Det ser ud til at skulle for længe spilletid. Kom så, gutter. Kom så. Lad os nu lige få en sejr. Det er en boxoven. Shield. Ah, jeg er ikke vild med det her. Jeg er simpelthen ikke vild med det her. Lad os nu bare komme ud af straffespark. Lad os gå ud af straffespark, så det er måske vores eneste. Nej. Åh, det er godt. Kom ud til ham. Ud til ham. Ud til ham. Der er ikke nogen, der går ud til dem. Kom ud til. Sådan der. Så skal den da bare afsted. Kaczykowski. Du kører bare selv. Oj, der er straffe. Ja, der er straffe. Emil Thiel. Han er den bedste. Ja, det er fint. Kom så, Thiel, for satan der. Kom så, Thiel. Emil Thiel. Skyder. Sådan, mand. Yes! Hvor er det vigtigt, mand. Kaczykowski. Der. Hvis du går. Stolpe. Følg op. Og score til 2-0. Vigtigt, mand. Sådan. Se nu frispark stolpe. Ja. De er faktisk næsten at komme. Så blev Boxholm skadet. Har jeg flere udskiftninger? Har jeg ikke vel? Nej. Åh, ja. Det er da ikke så meget. Jeg kan ikke... Nej, så ved du hvad. Stop for det. Stop. Røghed på venstre. Drej på højre. Sådan. Og Sjæl dernede sammen med Kasper Pedersen. Nej, det kan jeg måske ikke. Jeg ved ikke, altså, nu spiller jeg nok det hele væk. Håber det ikke, da. Så laver de eddermame straffer. Ved hvad det fortryder jeg simpelthen der. Der var vel ikke... Er nok ikke det sin. Ja, de scorer super. Det fortryder jeg lidt det her. Vi går tilbage. Tilbage. Og så holder bare den her, det er skidende meget, kom nu. Det er dem ikke smidt væk nu, drenge. Jeg skal da være en pillevand taktik. Kæmpe fejl. Det er godt, Jensen. Ro på. Meget defensivt. Blev ikke til noget. Oj. Kom så. Nu bliver det lidt stille her. Nå. Målfakt, godt. Kom så. Pedersen. Ud til Knudsen. Godt spændt, så er det endnu Knudsen. Endnu. Og der. Peter Pedersen. Han kunne ikke helt nå den. Lige ved at gå galt. Nej. For nu ikke.
Godt nok. Ja, ja, det er fint, Rikke. Fedt nummer det. Du holder dem. Hold dem lidt væk. Det er fint. Hvor er mig? Der er offside, er det ikke? Jo, oh, jo, der er offside. Oh. Kom nu, hold den. Hold den nu. Hold dem nu. Kom nu. Stille og roligt. Bare træk tiden. Træk nu tiden. Åh, det er dumt. Det er lange. Røg her. Du skyder bare. Ej, nej, nej, nej. Den skal han da skyde på. Eller score på sådan en. Ej, for det er rigtigt. Nå. Vi er videre i pokalturneringen. Kom til semifinalen. Det er med vægt. Hold nu op, mand. Det er så vigtigt. En semifinalplads. Og Boxhorn, han får en... Han blev skadet, mand. Ja, det er ikke så meget godt. Nej, jeg fik 12.000. Og vi har Nordsjælland, Vendsyssel og Brøndby videre. Jeg tager gerne Vendsyssel kamp. Det vil jeg ikke have noget imod. Overhovedet. Så, nu må vi se. Vi har en semifinale hernede omkring, så jeg tænker, vi vender tilbage, når der er semifinalen i pokalen. Jeg ved ikke, hvem jeg skal spille mod nu, det bliver en overraskelse. Og så må vi se, om så må jeg lige tage en update på, hvordan de her tre kampe i nedrykningsfasen er gået. Og forhåbentlig har vi reddet os selv, så vi kan satse på pokalen her til sidst. Det kunne være meget sjovt at vinde pokalturneringen. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I har set med. Kære det godt.